Til køreprøven, der starter man med, at man bliver stillet nogle spørgsmål om bilens teknik. Nogle af spørgsmålene, de handler om, hvad der sker nede i motorrummet. Så hvis vi kigger ned i motorrummet, så kan I fortælle den sagkyndige, at motorrummet, det skal være rent og pænt. Og rent og pænt, det betyder altså ikke, at der ikke må ligge lidt støv og snaps. Det må der gerne. Men der må ikke være udsivende olie dernede. Fordi hvis der er det, så er det tydeligt tegn på, at der er en utæthed et eller andet sted. Det kan vi for det første ikke lide, og for det andet, så vil olie i motorrummet, det vil også øge risikoen for en motorbrand. Derudover så skal der være ryddeligt, det vil sige, der må ikke ligge ting dernede, der ikke hører til. Der må ikke ligge ekstra klude eller en dunk med sprinklervæske, eller hvad man nu har lyst til at have liggende i sit motorrum. Der må ikke være noget dernede, som ikke var der, da bilen forlod fabrikken. Så skal man kunne identificere nogle forskellige væsker nede i motoren. Og det kan selvfølgelig godt sidde lidt forskelligt fra bil til bil. På min bil, der ser det sådan her ud. Herinde bagerst, der sidder bremsevæskebeholderen. Og bremsevæskebeholderen, den skal selvfølgelig være påfyldt med bremsevæske. Og så sidder der en minimummarkering og en maksimummarkering, så man kan se, at det skal være inden for det her område. I midten her, der sidder motorolien. Og motorolien, den har faktisk to låg eller to ting, man skal holde øje med. Motoroliepåfyldning, den sidder her. Og så er der en motoroliemålepind. Og her der kan man måle motoroliestanden. Det gør man ved, at man trækker pinden op. Så har man lige en serviet eller et stykke papir i lommen. Man tørrer den af. Så stikker man den ned her igen og trækker den op. Og nu kan I se her, det ved jeg ikke, om I kan se, at oliestanden den er inden for det her skraverede felt. Der er en maksimummarkering, og der er en minimummarkering. Så det er fuldstændig, som det skal være. Der sidder også en kølervæskebeholder. Den sidder her. Kølervæskebeholder, den har også en minimum og en maksimummarkering, og væskestanden skal være indenfor der. Og til sidst, så sidder der herovre sprinklervæskebeholderen. Og sprinklervæskebeholderen, den skal være påfyldt, sådan at der er nok til en køretur. Og det kan selvfølgelig være svært at vide, hvornår man har nok til en køretur. Derfor har man altid en dunk ekstra sprinklervæske liggende i bagagerummet. Det er, hvad der er at sige om motorrummet til jeres køreprøve. Held og lykke.